Jeg var på Barbados for et par år siden, og på det tidspunkt, der havde jeg aldrig prøvet at snorkle før. Og det var en af de ting, jeg havde sat på to-do-listen, at det skulle jeg prøve, inden jeg tog hjem igen. Og det gik jo så hverken værre eller bedre, end jeg først kom afsted den aller sidste dag, jeg var der. Og det var på sådan en tur, der hed en sea safari, som gik ud fra hotellet. Vi blev startet med at blive kørt ned til havnen, og sejlet ud derfra til blandt andet en bugt, der hed Carlisle Bay, hvor der skulle være gode chancer for at se havskildpadder, og der lå også et par skibsvrag, man kunne snorkle lidt omkring. Og da jeg så først kommer ned i vandet, så den her snorkelmast, den vil ikke rigtig på. Altså, den sidder forkert, og den strammer, og jeg fumler et stykke tid med den. Da jeg så langt om længe får den på, og får hovedet ned i vandet, så får jeg bare et chok af en anden verden. Fordi lige nede under havoverfladen, helt op i overfladen, der er der, hvad der føles som tusindvis af de her små snudefisk, som bare har svømmet overalt omkring en, og man har på ingen måde hverken kunne mærke det, eller se det, eller noget som helst. Så jeg blev simpelthen så forskrækket, at jeg fik spyttet den der snorkel ud, og lige slugte en mundfuld havvand, og lå der og spyttede og spruttede i et par minutter. Men da jeg så var kommet over det, så viste det sig faktisk at være en rigtig fed oplevelse, fordi det var jo utroligt, hvad der er lige ned under havoverfladen, så vi på ingen måde kan se eller ved, der er der. Masser af smukke fisk, masser af flotte koraller. Og der gik jo heller ikke lang tid før, der var i hvert fald en 3-4 havskildpadder omkring, og sådan en meter lang mobbedreng, der bevægede sig lige så elegant som noget som helst andet, man nogensinde kunne forestille sig i dens rette element. Da vi er færdige med at snorkle, så bliver vi kørt tilbage på hotellet, og det er så her sidst på eftermiddagen. Og vi når kun lige ind og bliver skyllet og skal så ud i lufthavnen igen, hvor vi så skal på vores 10 timer lange flyvetur hjem. Og der finder man ud af, hvor vigtigt det er at bruge solcreme. Det havde jeg glemt. Og at ligge en sådan 6 timer og snorkle uden solcreme på ryggen, det kommer man til at betale for, så jeg var fuldstændig krabs og skoldet. Og så er det altså svært at læne sig tilbage og slappe ordentligt af i et fly. Yeah.